og velkommen til Happy Horse. Er du i tvivl om, hvordan man må tage spore, så skal du se med den her video. Det første, man skal finde, det er at finde ud af, hvor de skal sidde. De fleste støvler er der sådan dut her, og der skal sporene sidde lige over. Sådan her. Det er vigtigt, at sporene sidder vandret, så de ikke generer hesten mere unødigt. Det næste, du skal finde ud af, når du har fundet ud af, hvor de skal sidde, det er at få monteret en sporrem. Det første, du skal gøre, det er at montere dem i den ene side, sådan her. Nu har jeg sat den i, sådan her i den ene side. Så sætter du dem på støvlen, så der kun er én fri. Så strammer du den her, så den sidder tilpas. Så tager du den igennem her, og så er den faktisk monteret i den rigtige størrelse. Det er vigtigt, at man altid spænder den her ud, væk fra udstyret, da det ellers kan riste. Så er det vigtigt, at den sidder. Man strammer den ind, så den stadig sidder vandret. Og så kan du spænde sporremmen. Hvis jeg lige kan finde den. Der. Så. Og så har du monteret nogle sporer.